Jeg sidder her med Lise Håbæk og Mette Ørnfeldt. Hvordan fik I ideen til Abbasjovet? Jeg kan svare først, fordi jeg skulle lave en koncert, hvor vi snakkede om at skulle lave noget ABBA, og så tænkte jeg, hvis jeg skal lave ABBA, så skal jeg have Mette med, fordi det havde jeg haft lyst til rigtig længe. Så sådan kom ideen. Jeg har tænkt på det rigtig længe. Det var faktisk den sommer, så Lise, så tog hun nemlig kontakt til mig, og så sad vi og snakkede lidt frem og tilbage om, hvordan skulle det være, og hvem ville vi gerne have med sammen med os, fordi ABBA, det er jo ikke kun bare os to, eller det var jo ikke kun de to frontfigurer, der var mange flere med, så på den måde voksede det, og så fik vi spurgt dem, der skulle være med, om ej, kunne I ikke tænke jer at lave det her sammen med os, så gik vi i øvelokalet. Hvor mange personer deltager i showet ud over jer? Jamen, der er jo faktisk, der er fem musikere nu, hvor vi startede med at være fire, og efterhånden, som vi fandt ud af, hvor kompliceret det faktisk var at spille ABBA, det lyder så let, og det er så dejligt i ørefaldene, men det er det slet ikke, når man spiller det, så pludselig så fandt vi ud af, at de havde slet ikke hænder nok, så vi var simpelthen nødt til at gå ud og finde nogle flere folk, så derfor fik vi en guitarist ekstra med. Så nu er vi to guitarister, en bassist og en trommeslager og en keyboardspiller, og så os to foran. Vi er syv i det hele. Og i dag har vi også en lyddame med. Ja. Hvilke sange er med, og har det været svært at øve? Det har ikke været svært at øve, fordi vi har haft det så sjovt. Og vi har alle de bedste ABBA-sange med, synes vi. Jeg synes, jeg synger nogle rigtig fine. The Winner Takes It All og SOS og sådan noget. Og Mette, hun har også nogle rigtig fine, og så synger vi nogle sammen. Jeg ved ikke, hvad siger du, Mette? Kan du komme i tanke om nogen? Altså, det har været dejligt at øve, og det har været hyggeligt og sjovt at øve. Og jeg tror, at det der måske kan blive det svære, det er, når vi skal begynde, for vi har jo kun taget, nu har vi jo kun taget nogle af alle de her skønne ABBA-sange. Der findes jo så mange dejlige melodier, som vi slet ikke har fået med endnu. Så på et eller andet tidspunkt, tror jeg, vi får en lille udfordring i at skulle vælge, hvad for nogen, hvilke sange er det så, vi gerne vil have med rundt, fordi der er jo mange sange, der fortjener at få lov til at komme med ud på scenerne. Hvordan bliver det optræde herinde i seniorhuset i dag? Jeg tror, det bliver super fedt. Det er fuldt hus, og det virker som til at blive en god stemning og en dejlig sal. Ja. Så vi har 19 sange nu med. Okay. Ja. Hvordan har I fået kopieret ABBA-dress? Skråstret tøj, og har I fået tilladelse til det af de oprindelige personer? Det er jo faktisk sådan, at hvis man skal finde kostymer på nettet for eksempel, så kan man jo gå ind på alle mulige forskellige hjemmesider. Der er mange firmaer, der sælger forskelligt tøj, hvor de har fået lov til at efterligne noget tøj. Så er det jo ikke præcis det samme, og det er jo ikke lavet i det rigtige stof og sådan noget, men det ligner rigtig meget det, som for eksempel ABBA havde på. Og det var sådan, at vi fandt faktisk, det er jo sådan, der er blandt andet sådan nogle kattekjoler, som er meget populære, og hvor Lise, altså hun skulle have sådan den blå kattekjole, og jeg skulle have den gule kattekjole. Og den gule kattekjole kunne vi ikke finde nogen steder, den var bare ikke til at bestille. Så der havde vi faktisk problemer, og så var det jo sådan lidt, hvad gør vi så? Så var vi så heldige, at en af Lises gode veninder, som hun også har sunget noget arbejde med, hun havde en gul kjole, så på den måde fik vi det klaret med de der to kattekjoler, ikke? Helt sikkert. Og så har vi har prøvet at lave vores eget præg på. Vi har købt nogle færdige kattekjoler, men så har vi klistret nogle sten og sådan noget på, sådan at det bliver vores egen kattekjole, som ikke nogen andre har. Mm-hmm. Så tror vi lidt, at vi skal jo, vi vil jo gerne have mange flere kostymer. Så i dag der har vi tre forskellige ting på, men det kunne jo godt være, at vi skulle have nogle flere sæt, så vi kunne skifte lidt, alt afhængig af, hvor det var, vi skulle spille. Det så vi har fået lidt hjælp udefra os. Ja. Det er jo sjovt at have sådan noget tøj på. Ja. Det er meget specielt. Men vi har fået nogle fine støvler også. Mm-hmm. Ja. De skal faktisk på scenen for første gang i aften. Ja. Vores nye støvler. Hvor mange byer har I optrådt med show, og har der været forskel på stemningen fra by til by? Altså indtil videre har vi kun optrådt i Odense, for vi er jo startet her i år. Til næste år skal vi til nogle forskellige byer. Så, men alle steder har det jo været forskelligt. Mm. Men god stemning, fordi folk elsker ABBA. Det er bare det fedeste musik. Altså. Ja.
Og der, det er faktisk både meget unge mennesker og ældre mennesker. Der er rigtig mange, som kender ABBAs musik, og som bliver glade af at høre ABBA. Så vi har fundet ud af, at der er et kæmpestort publikum. Mm. Så vi, ja, så næste år, der tager vi i hvert fald nærmest hele Fyn rundt. Ja. Og så må vi se, om vi ikke kommer videre rundt os. Ja, det tror jeg. Der er meget stor interesse for det i hvert fald. Vi optræder med Sort igen i Odense. Ja, det vil vi helt sikkert. Også fordi vi ved, at der til de koncerter, vi allerede har haft, der bliver der så hurtigt udsolgt. Der er så mange, der bliver ærgerlige over, at de ikke når for billet. Mm. Så vi har faktisk lovet, at vi skal selvfølgelig nok sørge for at få lavet nogle flere koncerter, så alle kan få mulighed for at komme ind og danse og synge med. Ja, det er blevet udsolgt på en uge eller sådan noget, begge gange, eller vi har optrådt. Så der kommer flere, så vi ikke skuffer for mange. Så vil vi sige mange tak for det, at vi måtte forstyrre jer, og så fortsat god aften, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til showet i aften. Så mange tak. Vi glæder os også, vi ses derinde.